Shit, jeg skulle ikke lige have set mit skab, der er pisse rod. Okay, nu håber jeg, at man kan høre mig, uden at der er for meget vind. Jeg skulle have taget sådan en vindhætte på i hvert fald. Jamen, godmorgen alle sammen. Velkommen til endnu en vlog. Jeg er nu på vej ned og skal til at hente en pakke. Kæft, hvor er det grænseoverskridende egentlig går og så filme sig selv. Planen er, at jeg skal op og træne i dag. Men så da jeg vågnede her i morges, så følte jeg ikke rigtig for det alligevel. Og dagen i dag, det er så lørdag den 30.12. Så jeg tænker, at jeg vil gerne lige gå en tur ned i byen og så se, om der er noget, der er spændende. Okay, lad os lige få hentet pakken, inden min kamera den bliver kørt over. Så jeg skal lige have corona. Kom. Okay, hold kæft, den er stor kasse. Jeg optog ikke så meget udenfor, på grund af det var så pissekoldt, og så skyndte jeg mig bare hjem. Men jeg har fået fat. Nu skal jeg lige se min adresse. Og ja, det er en stor kasse i forhold til, hvad jeg egentlig har bestilt. Det er ikke spons. Jeg tænker, at vi skal lave en unboxing på den her. Og så se, hvad jeg er. Fuck, jeg kan ikke snakke i dag. Er der mere? Nej. Jeg har fået købt det her. Helt ny kasket. Fordi jeg har trængt til det, efter jeg har brugt det her i super lang tid. Men jo, det her, det bliver sgu min nye kasket. Altså den her, hvis I lige kigger godt på det, prøv at se hvor misfarvet og brugt den her ser ud. Jamen hej altså, så har jeg fundet et sted, hvor det egentlig er tørt. Ja, desværre har vejret ikke været med mig. Og så har det regnet, da jeg gik herned. Men jeg gik rundt i byen, og ja, jeg kiggede lidt. Jeg fik købt en bog, og så fik jeg købt et net. So go ahead and break my heart again. Hej alle sammen. Der er gået et stykke tid nu, og jeg er kommet hjem igen og sidder lige nu og her ved mit soveværelse. Jeg synes, vi skal have gang i noget duftlys, så der ser lidt mere hyggeligt ud. Outfit check på, hvad jeg har på herhjemme. Så til øvre del, der har jeg så min Yankee-kasket. Jeg har en vest og selvfølgelig en helt basic hvid t-shirt på indunder. Til underdelen, så har jeg så mit hørbukser og hvide strømmer. Og da jeg tog det på, så gav det mig så meget sommervibe. Så det første ting, jeg har fået købt, som jeg bare rundt på hele dagen, det er et net. Mega fed print i grøn. Jeg synes bare, det er flot. Det her det er så ikke den første net, jeg har købt derfra. Jeg har købt sygt mange andre. Skal lige hurtigt vise det. Så alle sammen, jeg er tilbage. Jeg har fundet alt mit net frem. Der er lidt forskellige i hvert fald, og det tænker jeg, at jeg lige vil løbe hurtigt igennem med jer. Noget blå blomster. Den er meget større end alle de andres. Den her net, den har jeg fået random, og den her net, den er så fra Teater Nordkraft / min skole. Og så selvfølgelig den grønne. Ja. Til alle jer fyre, der sidder derude og tænker, at man kan få et perfekt flot hud uden at arbejde for det. Det kommer aldrig til at ske. Så det, jeg har fået købt, det er ansigtsmasker. Det er bare det med, at man kan bare fyre sådan en maske her på. Lad det gøre sit arbejde, fyre en god film på. Da jeg prøvede det første gang, så synes jeg, det var så afslappende. Så næste ting, jeg har fået købt fra normalt af, det er også noget skincare ting, noget tror jeg det er. Når monobrynet begynder at vokse frem, så... Når monobrynet begynder at vokse frem, ikke, så plejer jeg altid at fjerne det med en skraber. Men, så jeg, at der var dem her, der er noget normal i dag. Og så tænker jeg, at det er faktisk en bedre idé, at jeg egentlig bruger det her, jeg står for min skraber. Og det her, det er en, øjenbrynstrimmer. Og så købte jeg også den her, mint proteinbar fra Barbados. Aldrig smagt det. Okay, nok om skincare.
Jeg har været inde i boghandleren, og her for tiden har jeg været meget fascineret af poesi og digte. Så derfor har jeg købt denne her bog. Det første, der fangede mit opmærksomhed, det er så omslaget af det her bog. Der var noget aesthetic vibe over det, som jeg rigtig godt kan lide. Så kort om den her bog her, det er en kærlighedsfortælling om to mennesker, der er flæst ind i hende. Og nu læser jeg bare det, der står bagved. Camilla Krater er en kærlighedsfortælling om to mennesker, der er flæst ind i hinandens skæbner og nervebaner. Om forelskelse, Camille og brud. Og om hvordan man pludselig kan stå som et vakkelårn jeg, der mangler et du at holde fast i. Jeg synes, det lyder mega spændende. Så er der sgu ikke så meget mere, jeg har købt. Nu tænker jeg, at vi lige tager dagens snak. Så efter jeg har været nede i byen og gået rundt dernede og hygget mig osv., så tog jeg ind alene på et sted, der hedder Penny Lane, og spiste brunch med mig selv. Det kan godt være, at det virker deprimeret, trist, ensomt. Jeg forstår ikke, hvorfor det skal være en negativ ting, at man egentlig gør noget alene. Altså, hvis vi skal snakke kort om det, okay, nu bliver det sådan lidt personligt. Jeg har følt mig meget alene igennem min ungdom, og har været meget præget af det her negativitet med ensomheden. Og har følt, at der er nogle ting, jeg ikke kan gøre, på grund af, at jeg ikke har nogen til at gøre det sammen med. Det er sådan lidt svært at snakke, på grund af, at jeg plejer at dele så personlige ting ud. Så jeg føler også, at I skal også vide, hvem jeg egentlig er for en person. Og det med også at føle, at man ikke kan gøre nogle ting, på grund af, at man ikke havde nogen til at kunne gøre noget med, det har bare begrænset mig selv meget. Og det gjorde jo også meget det, at jeg havde en del negative tanker, hvilket gik ud over min hverdag, hvor jeg ikke følte, at jeg hørte til nogle steder. Men i takt med, at jeg har været så meget alene, og egentlig har følt mig så meget alene, så har jeg også lært at bruge tiden med mig selv. Og da jeg er så nået til et punkt, hvor jeg egentlig begynder at så arbejde med mig selv, og lære mig selv endnu mere at kende, så al den negativitet med at være alene og føle sig ensom, den blev på en måde vendt til noget mere positivt. Efter det, så har jeg gjort en masse ting alene, som har styrket min mentalitet så meget. Det er bare et bevis på, at jeg behøver ikke være afhængig af et andet menneske, for at kunne være lykkelig. Og det er jo ikke sådan, jeg er fuldstændig lonely. Fordi jeg har jo venner, og jeg gør også en del ting med mine venner. Og det er jeg også mega glad og taknemmelig for, at jeg har venner og kan gøre ting med dem osv. Men jeg vil altid også gerne gøre nogle ting for mig selv. Det her, det er egentlig bare min måde at arbejde med mig selv på. Det kunne jo også være, at man styrker ens mentalitet ved også at egentlig være sammen med andre mennesker. Så er der ikke noget rigtigt eller forkert svar. Jeg kan egentlig godt forstå, hvorfor at det kan virke meget ensom og trist og tragisk på et eller andet måde. Det er, at man gør ting for sig selv. Jeg vil bare gerne sige, at det er okay. For mig er det et livsproces, det her med at arbejde med sig selv. Og egentlig blive et bedre menneske, end den man var i går. Hvis man sammenligner med mig for, ja, lad os sige 4-5 år siden, så vil jeg beskrive mig selv dengang som en meget generet. En person, der ikke har meget selvtillid. En meget stille person. En person, der har brug for at blive bekræftet, at man er god nok. At det var en person, der var fortabt i fortvivlelse, og ikke rigtig ved, hvor han var, eller ved, hvem han var. Nu sidder jeg bare lige her, og egentlig begynder at reflektere over det. Fordi jeg har aldrig gjort det før, det med at så beskrive mig selv, hvordan jeg var før. Jeg synes bare, det er helt vildt at så egentlig tænke på det, hvordan man var før, og hvordan man er nu. Jeg er helt klart blevet mere selvsikker, i hvem jeg er, og har en klar idé om, hvem jeg egentlig er. Jeg har et klart mål, jeg ved, hvor jeg skal hen, så det er jo komplet det modsatte af, hvad jeg var før. Jeg er faktisk vildt glad for, at jeg egentlig gjorde det. Det er helt spontant. Det er helt spontant, det at jeg skulle sidde og så beskrive mig selv, hvordan jeg var før og hvordan jeg er nu. Måske burde jeg gøre noget oftere.
Who knows? Who knows? Who knows? Prøv lige at sidde med dig selv og reflektere over det. Men så har jeg heller ikke rigtig mere til den her video. Jeg vil sige tusind tak, fordi du så med. Like denne video. Kommenter, hvis der er noget, du har lyst til at sige. Og ellers, giv et sub, hvis du gerne vil følge mere med i den her kanal. Jeg kan ikke sige subscribe. Jo, fuck det gerne nu. Men ellers, så vil jeg sige tusind tak for den her gang. Og vi ses en anden gang. God dag.